Altså, jeg var sådan lidt på bar bund med, hvad jeg ville, så jeg er begyndt her for ligesom at finde mig selv. Jeg gik hjemme og ikke rigtig ville bo hjemme længere, men jeg følte mig heller ikke klar til ligesom at komme ud i livet og bo for mig selv. Så jeg manglede ligesom den der milepæl, hvor der jeg blev mere sådan klar til at flytte hjemmefra. Det er meget specielt det der med at skulle bo på skolen og bo sammen med andre mennesker. Man er sammen med rigtig mange mennesker nærmest hele døgnet. Og det kan godt være en lille smule udmattende, men det er fedt, at der altid er nogen, og man er aldrig alene. Der sker jo hele tiden noget. Altså, jeg tror ikke, jeg kan finde ud af at være alene mere. altså, sådan, der er hele tiden noget at lave, og vi keder os aldrig, og vi har det mega hyggeligt sammen. Så kan det være en anden, der skriver, at det godt være, at spille fodbold. Mm. Det kan være, at der er nogen, der skriver, lad os tage en tur i biografen herhen, eller tage i Kongens Storcenter eller andet. Vi har en minibus, så man kan let lige tage et sted hen på en lille tur. Mm. Værelsen er super god. Jeg har et dobbeltværelse, hvor jeg bor med en roomie. Og der er masser af plads og dejlige senge og sådan noget, så synes jeg, de ser fede ud. De er godt indrettet, ja. Jeg har også et dobbeltværelse og bor med en fra Rusland. Så der er både noget nyt der, vi lærer hinanden at kende, også fra forskellige baggrunde. Det er en mega spændende oplevelse, fordi vi har ikke nogen lignende i vores lande. Og det er super sjovt, og det handler rigtig meget om fællesskab, om venskab. Og man bliver også rigtig tætte med hinanden, og lærer hinanden at kende på en helt anden måde i forhold til for eksempel gymnasiet eller folkeskolen. Ja, det er sådan lidt ligesom SFO for voksne. Det er måske den bedste ting, jeg har gjort i mit liv. Indtil videre har det været en af de mest dannende oplevelser, som jeg har været på. Altså, jeg synes, alle mennesker virkelig burde tage på højskolen og prøve oplevelsen.